Vintersæsonen her i Bruxelles kulminerer i de her uger med fuld blus på kæderne alle steder. Men lad os begynde langt fra Bruxelles, nemlig i Tiberøen, hvor EU's Brexit-chefforhandler, den erfarne og dygtige Michel Barnier, var på besøg denne her uge. So I want to understand and to listen to people. Barnier er på tur for at danne sig et indtryk af, hvordan briternes tåbelige sololøb beskader os andre. I dette tilfælde danske fiskere. 40% af den fisk, der landes af fiskerne, stammer nemlig fra britiske farvande. Og Brexit betyder, at alle aftaler forsvinder. Det er en ren katastrofe. I den liberale gruppe diskuterede vi også Brexit i denne her uge. Vores gruppeformand, Guy Verhofstadt, er som bekendt parlamentets første mand i Brexit-forhandlingerne. Og Guy var i London og mødes med den britiske regering tirsdag. Onsdag aflagde han rapport i gruppen, og jeg spurgte blandt andet til den håbløse situation ved den nordirske grænse. Ja, der er stadig ingen svar på en række af de helt centrale spørgsmål i Brexit-forhandlingerne. Og den britiske regering, ja, den har tydeligvis stadig heller ingen plan for fremtiden. Indtrykket fra møderne i London er, at Theresa May er fuldstændig fastlåst mellem hardliners som David Davis på den ene side og soft brexiteers som Philip Hammond på den anden. I en sådan grad, at hun ikke kan føre en normal improviseret samtale, men er nødt til at kigge på de andre for at få deres nik til det, der bliver sagt. Det lover ikke godt for det videre forløb. Meget mere om det selvfølgelig i næste uge i Strasbourg, hvor vi i parlamentet afgiver vores foreløbige fjerde betænkning om det uskønne forløb. Tilbage til Bruxelles, hvor en travl uge blev indledt med forberedelser til den første forhandling mellem rådet, kommissionen og os i parlamentet om bedre vilkår for handicappede. Mit team tog turen på gåben over i rådsbygningen, hvor jeg forhandler på parlamentets vegne. Det er altid sjovt og lidt højtideligt, når tre store forhandlingsdelegationer, i alt 50 mennesker, skal lægge arm ved et kæmpe forhandlingsbord. Vi er tre, der fører ordet. Kvinden i blåt er fra det bulgarske formandskab, herren i gråt er kommissionens forhandler. Og så beses kan man godt tale uformelt, selvom det hele er en meget formel forestilling. Så var det alligevel noget mere afslappet, da Jean-Michel Jarre, en af mine gamle popidoler fra min ungdom, besøgte parlamentet for at tale musikere og forfattere sag i spørgsmålet om copyright. Jarre repræsenterer 4 millioner kunstnere, og han er en karismatisk franskmand, der samlede fuldt hus. Og så har han i øvrigt ret. Retten til at få betaling for det, man laver, er afgørende for den kunstneriske ytringsfrihed. Og den er truet af YouTube og andre store distributører, som jo altså ikke betaler. Vi skal stemme om en ny copyright-lovgivning i løbet af få uger. Ja, den afstemning bliver afsindig vigtig, og den vil blive fulgt over hele Europa og i øvrigt også i resten af verden. Desværre er alle grupper her i huset delt i spørgsmålet, så det er langt fra givet, at kunstnerne kommer sejrigt ud af den vigtige sag. Meget mere om det, når sagen kommer op i løbet af de næste uger. Vi ses i Strasbourg i næste uge.